Jeg besluttede mig for at filme det i stedet for. Ja, det gør jeg også. Ja. Ved I, hvad de leger? Nej. Hvad er det? Har du noget bud, Michael? Jeg tror... Ja. Men den der hvide lande, kan hun også ikke godt lide. Ja. Det er virkelig rimelig langt. Hvor er de snart? Tror du, det er bare synd? Ej, jeg tror, det er en halv hund, det er. Det er den ene af lyset end den anden. Men de er bare store begge to. Den er måske lige lidt større, den der smørk af den. Og det er også den, der var mest dominerende i lejen. Ja. Og også ansigtsformen også, det var også den ham. Det var helt sikkert. Men det gjorde, fordi den her år, Vi står så herovre, der sagde tre samtidig, så alle sammen stod en stil op med en gang. Ja. Det var lige der er en sten, vi godt kan lide, at ligesom står og slikker på den. Ja. Det er nok det, der lægger sgu nok sten alle steder under vandet. Det er nok noget, de gør med vilje. Det er nok et eller andet, de skal bruge. Det var egentlig sjovt at vide, hvad det egentlig var. Ja. Det er det.